Er vi klar til at se Linus hoppe? Kom så. Øj! Er det sjovt, Linus? Ja. Hvor er det, du hopper fra? Det var jeg hoppe, så. Hopper. Linus vil hoppe. Højere. Ja. Skal du prøve igen? Så kravl op i sengen. Hov, skal du ikke hoppe? Nej, hop. Tag strømpen af. Hiv den af. Kan du ikke selv tage den af? Skal jeg gøre det? Skal jeg ordne den? Vil du ikke have den af? Så hiver vi den op. Sådan. Og den der også. Ja. Hvor er du henne? Skal du have hjælp? Nej, du kan godt jo. Op på madrassen. Ja, kom så. Ja, det var godt. Så kan du hoppe. Lad os se, hvad du kan. Hvad laver du? Ja, ligger du der? Øj. Hej. Hej, Linus. Kan du sige hej? Hej. Hej. Hvad hedder du? Valdemar. Nej, du hedder ikke Valdemar. Linus, hvad hedder du? Hvad hedder du, Linus? Valdemar. Nej, du hedder Linus. Hopper du herned igen? Ja. Så lægger vi lige dynen ordentligt. Så. Op. Kom. Ja. Linus, kom lige herhen, og så vink til kameraet. Så sig hej hej. Hej. Nej, nu er du på den forkerte side. Hvor går det om? Se, der er mors finger. Mor Hella. Ja. Hvor går det om? Sådan. Så skal du kigge her, og så sige hej hej. Hej. Kan du sige hej hej mormor? Hej, mormor. Kan du sige hej hej morfar? Hej, morfar. Kan du sige hej hej moster Mette? Hej, Mette. Kan du sige hej hej moster Ulla? Hej, hus. Eller. Kan du sige hej hej farmor? Hej, farmor. Ja. Så slukker vi.